Ja, den har været før, kan jeg se på det der mærke op på haleplanen. Ja, op. Se, mamma. Det er mig. De kører også langsomt. Men det kunne være, det var ham, der skulle guides ind. At der kommer en, der skal guide ham. Hvorfor ser jeg ikke? Hvorfor? Ja, det er en lille. Det kan være, det er en ny chauffør. Som man siger, det er nok en ny chauffør. Så rigtig dygtig, du er. Det er dig. Ja, den ved også ud af måske. Ja. NTC. Ikke? Er det morfar, der skal komme herhen? Du er NTC. Okay. Så må morfar komme herhen. NTC, ja. Så må jeg bare vide, hvad den kommer. Okay. NTC. Ja, så prøv at se, hvor mærken ser ud der foran. Det, der går ud der foran. Det bliver altså været med før. Det er ikke så længe siden, det. Altså, engang jeg kørte i lufthavnen der, jeg var ude og holdt sasseren jo med store jumbo-tæt. Jeg kørte ud og se til den der. Og så var vi inde under den og kiggede op i den der hjulkasse. Kæmpe stor.